Pernille af Herman Bang. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information eller for at melde dig som frivillig, gå venligst til LibriVox.org. Denne oplæsning er af Henrik Haaland. Men så skynd dem dog, jomfru Olsen, siger hun, mens hun står og tripper i Pernilles små, spændebesatte sko. Klokken er over ni, hvor hun dog glædede sig så umådeligt til det karneval. Hun havde jo aldrig været til karneval før. Ja, det vil sige nok til maskerade. Hjemme på egnen havde præstens jo engang haft kostymebal, og hun havde været pirette, og godsforvalteren havde friet til hende under en mazurka. Han var landsknægt for Wallensteins tid, og havde en stor knebelsbart for at skjule sit hareskår. Men det var slet ingenting. De kendte jo hinanden alle sammen, og de tog maskerne af lige straks. Men nu i aften, så var det rigtigt. Stort, umådeligt dejligt. Sådan, ja, hun vidste jo slet ikke, hvordan, men glædede sig. Det gjorde hun, og hun stod og trak i sine lange handsker og pillede ved Pernilles hvide forklæde. Kunne frøken ikke stå lidt roligt, siger jomfru Olsen tørt, ellers stikker jeg frøkenen. Jamen, jomfru Olsen, jeg glæder mig så umådeligt, så ganske voldsomt, jomfru Olsen. Frøken har da danset før, siger jomfru Olsen, mens hun hæfter Pernilles hue fast på håret. Ja, danset, svarer Pernille medlidende, men det er jo slet ikke at danse at gå på karneval, jomfru Olsen. Det er jo slet ikke at danse. Det er noget helt andet. Og Pernille ler til spejlet. Tror de, der bliver mange Pernille, jomfru Olsen, spørger hun. Det ved jeg simpelthen ikke, frøken. Ja, men hvis de i alt fald ikke mange så korrekt som jeg, for onkel Bernhard har givet tegningen. Og så smiler hun til sit eget billede i spejlet. Måske heller ikke ret mange så kønne, tænker Pernille og rødmer ved tanken, for hun synes selv, hun er nydelig. Hun ser på det smukke liv og på huen, som sidder lidt på skrå. Jo, jeg er net, siger hun til sig selv, og så giver hun sig til at nynne af glæde. Har de aldrig været på karneval, jomfru Olsen, spørger hun, og bliver ved at se ind i spejlet. Nej, frøken. Stakkels jomfru Olsen, siger Pernille. Og så kører hun med onkel William og tante Fanny. Sikken hjertebanken, hun har i vognen. Hun mærker godt, hun bliver både rød og bleg, og hun har klamme hænder. Nå, Marie, siger onkel William. Åh ja, onkel, jeg glæder mig nok så umådeligt, men jeg ved ikke, bare vi var derinde. Jeg er så fortumlet i hovedet. Det er glæden. Nej, onkel William, det er jo ægelt. Det er slet ikke, som jeg havde tænkt mig, siger Pernille. Maskerne glor så stygt. Hun hænger sig fast ved hans arm. Angst. Helt skræmmet. Og den vemmelige Henrik forfølger mig hele tiden. Jeg tænkte nok, du ikke ville more dig, siger tanten. Jo, jeg morer mig nok, tante. Hun gemmer sig helt ind hos onklen. Men jeg havde tænkt, at hvor mon herr Herlev er, spørger hun så uden overgang og lidt hurtigt. Himmelen ved det. Han har spist til middag hos grosserer Bækvits. Han kan naturligvis ikke gå fra sit selskab og den smukke fru Kramer. Nej, siger Pernille, det kan han naturligvis ikke. Hun går lidt i tavshed. Naturligvis, siger hun så igen. Men herr Herlev kom. De sidder nede bag nogle høje planter, Pernille og han. De har siddet der en hel time, og onkel William er fortvivlet, fordi han ikke kan finde dem. Men jeg kunne jo kende dem lige straks, herr Herlev. Jeg kunne have kendt dem mellem tusinde. Men de kendte slet ikke mig. Hun kigger lidt frem. Hør, hvor folk dog ser latterlige ud. Synes de ikke? Jo, det er hårdt nok at bære sine egne klæder. Men at bære andres, det er næsten umuligt. Jeg havde nu troet, at karneval var noget ganske andet, siger Pernille og stikker den lille sko lidt frem under kjolen. Hvad havde de da tænkt dem, frøken, spørger han smilende. Åh, det var egentlig noget dumt noget, jeg tænkte. Nu indser jeg det nok. Men jeg havde troet, at alle folk var meget kønnere, og at der var mange flere riddere. Han ler.
Karnevals støj summede om dem. De sad i ly af de tætte buske. Inde fra dansesalen lød en forvirret klang af orkesterets melodier. En gang imellem, når larmen steg, måtte de bøje sig ganske tæt sammen for at kunne høre, hvad de sagde. Pernille syntes, at det var en dejlig krog her bag laurbærtræerne, og Herlev glemte helt sit selskab. Hun var så fortryllende. Den yndige lille Pernille var et helt forår. Der var mange fukramere. Fukramer kunne han se i morgen, i overmorgen, hver dag. Men Pernille var foråret, uberørt og friskt, yndig og fortryllende. Han bøjede sig ind under fortryllelsen. Han sad hele tiden og undrede sig over, at han aldrig havde set det før, hvor smuk og frisk hun var. Han havde jo nok altid fundet hende meget net og fordringsløs. Men han havde dog aldrig rigtig set hende. Og nu i aften var han helt betaget af hende. "De er yndige, frøken Holm," sagde han pludselig. "Ganske yndige." Og hun var yndig. Hendes røde læber smilede. Øjnene lå. Lykkens skær lås forskønnende over hendes træk. Den lille Pernille var forelsket. Den første forelskelse. Alt er drømme, drømmerier, ubevidst velbehag og længsel. Den første forelskelse er kærlighedens første grøde. Født i hjertets barndom på sjælens forårsdag. Blomsten åbner sig halvt, og solstrålen, der kysser dens hvide bæger, trænger lejende ind imellem dens blade. Det er første gang, den kysses af solen. Marie havde jo længe været forelsket i ham, hele vinteren, lige så længe hun havde været herinde og taget undervisning. Det var en forelskelse, som levede af lidt, af et blik, af et flygtigt møde og et håndtryk. Den, der elsker som hun, trænger ikke til ord. Hun er lykkelig ved at se. Ikke til hyldest, hun ville føle sig uværdig til den. De dage, hun havde mødt ham, syntes hun, at alle mennesker var gladere, og at solen skinnede klarere. Hun følte hans håndtryk i mange tider. Hun længtes, når hun ikke så ham. Men mere havde hun aldrig tænkt. Her i krogen bag laverne fik hendes kærlighed vækst. Den blev vækket af musikkens melodier, udfoldet under karnevalets hede. Den fik mod i den glade nat. "Skal vi ikke danse?" spurgte Herlev. De dansede. Åh, hvor musikken dog lød dejlig, ligesom fuglesang, tænkte Pernille. Men hun sagde det ikke. Hun turde ikke. Så ville han le af hende. Han lå så tit, når hun sagde noget af det, hun sådan rigtig følte helt indvendigt. Det var naturligvis også dumt og affekteret, alt sådan noget, man sagde helt inde til sig selv. Hun holdt heller ikke af at tale. Hun ville hellere ligge ganske stille inde i hans arm og bæres, langt, langt bort og bestandig bæres. Hun lagde hovedet lidt ind mod hans skulder, hvor han førte hende fast. Man var så tryg herinde i hans arme. Hvis hendes moder nu var her, hvor hun så ville græde. Lægge sig ind til hende og græde rigtig ud, længe, længe. Hun følte, han var hendes, helt og aldeles hendes. Han så så mildt ned på hende, spørgende og smilende. Måske var der noget i smilet, hun ikke rigtig forstod, noget hun blev så underlig, undseelig bange for. Men alligevel var hun glad. Det måtte være kærlighed, der så således på hende, og bar hende sådan trygt frem. Det måtte være kærlighed. Han førte hende bort fra dansen, ud af salen. De var begge blevne varme, kortåndede, lidt gispende åndedrag, rødplettede på kinderne. Hun hang lidt fast på hans arm. Han var meget bange for, at nogen skulle støde til hende i trængselen. De satte sig ude i en kølig sal. "Her er dejligt," sagde hun og lænede sig op til springvandsbassinet. "Ja, der var der også dejligt derinde," tilføjede hun og så op på ham. "Men en forfærdelig trængsel," sagde han. "Var der?" De sad hinanden ganske nær, helt inde i et indhug af bassinkanten. De sagde ikke meget. Når de tav, kunne de høre musikken ganske svagt oppefra, og det syntes de begge to var dejligst. De behøvede ikke at tale.
De var så glade ved blot at sidde her sammen. Bag dem plaskede springvandet ganske sagte, blødt, som om det pludrede i takt til musikken oppe fra dansesalen. Men så begyndte tavsheden at forvirre hende, og hun ville bryde den. "Hvordan har de mordet dem?" spurgte hun. Lige da hun havde sagt det, blev hun rød i hovedet. Hun vidste jo godt, at han havde mordet sig godt. "Udmærket naturligvis," sagde han. Og da deres blik mødtes, smilede de begge to. "Og de?" "Jeg? Jeg har aldrig troet, man kunne more sig så vidunderligt." Så blev der igen tavshed. Springvandet mumlede uophørligt. Pernille syntes, det gav sig til at tale, men hun turde ikke høre efter, hvad de sagde. Han så på hende. Han havde taget hendes hånd, talte dæmpet. Og mens nattens timer gik, blev der vekslet mere end halve ord og givet hele løfter. Da han hjalp hende kåben på, kyssede han hende i nakken, lige under håret. Hun syntes blodet brændte der, hvor han havde kysset, blussede hæftigt og så på ham. Hun havde tårer i øjnene. "Nej, tante, jeg skal ikke forkøle mig," råber hun. Hun lukker døren, drejer nøglen om to gange. Hun må være alene, helt alene. Hun trænger til at klare sine tanker, til at fortælle sig selv alt, hvad hun har oplevet. Men hun vil ikke begynde at tænke endnu. Hun vil først i seng, og så vil hun ligge der ganske roligt og drømme det alt sammen om igen. Bare skynde sig at komme i seng. Ja, hvor det er dejligt at elske. Så dejligt, at hun slet ikke ved, hvordan hun skal måle det. Hun kan dukke ned i sin lykke, ligesom i et stort hav. Hun lå længe ganske stille, med foldede hænder om og øjnene lukkede. En gang imellem smilede hun et blødt, længe levende smil. Så virrede hun lidt med hovedet, rejste sig for at slukke lyset, greb det og satte fødderne ud på tæppet. Hun gik med lyset i hånden hen over gulvet, standsede foran spejlet og løftede lyset op, så skæret faldt på hendes ansigt, smilede, rødmede og pustede hurtigt lyset ud, trippede i mørket hen over tæppet. Pludselig gav hun sig til at nynne den vals, hun havde danset med ham. Hun lå længe og sang den ganske sagte. Så faldt hun til sidst i søvn, lullet ind af sin egen sang. Det var højt op ad dagen, da hun vågnede. I begyndelsen kunne hun slet ikke samle noget. Da hun lidt efter lidt kom til sig selv, gik hun helt op i et uendeligt saligt velvære. En vis tryghed, hun mere ubevidst betoges af, end egentlig gjorde sig klar. Så kom der en stærk længsel efter at se ham, men han måtte jo komme i løbet af dagen. Hen på eftermiddagen kom onklen ind med et brev. "Det er til dig, Marie," sagde han. "Fra hvem satan kan det dog være?" Marie greb efter vejret. Hun følte som et sting i brystet, tog brevet. Ja, det var fra ham. Hun kendte hånden. Han havde engang skrevet nogle ord bag på et visitkort til tanten. Hvorfor turde hun dog ikke lukke det op? Hun foldede brevet op. Der stod ikke mere end tre linjer, hvor hendes hånd rystede. "Også for dem, frøken, var jo alt det, der hente i aftes, kun en lykkelig spøg." Brevet gled ud af hendes hænder. Hun syntes, at hendes følelse var stivnet, at åndedraget døde vinende i hendes bryst. Hun så kun brevet, som gled ned af hendes kjole. Papiret var en grå plet midt i alt det sorte. "Nå, for hvem er det så?" spurgte onklen. "Fra herr Ingerslev," sagde hun. "Han beder, om jeg vil spille i morgen." Hun ville gerne være gået ud af stuen, men der lå som en tung vægt på hendes skød. Hun kunne ikke rejse sig. "En spøj! En spøj!" Hun lænede hovedet tilbage mod væggen og lukkede øjnene. Hun mærkede, at hendes kinder var isnende kolde. En spøj. En lykkelig spøj. Slut på Pernille af Herman Bang. Oplæst af Henrik Hagland.